Hvad så? Alle sammen? Ej, vi filmer ikke engang. Jo, det gør vi faktisk. Selvfølgelig filmer vi. Jamen, hjertelig velkommen til endnu en video herinde fra TBD. Noget, som vi har købt, det er simpelthen selveste MVP. Ej, hvor er vi glade. Vi er så glade, mand. Det er da helt vildt. MVP, det er simpelthen det her. Pro 10, tror jeg det. Jo. Det er simpelthen så billigt. I kan se her. Så koster buy, og så kan I købe diamond rank i livstid, altså så længe serveren eksisterer. Der 5 kroner, VIP 10 kroner og MVP 20 kroner. Fucking vildt. Alt det du kan. Prøv at se. Prøv at vise dem hele cellen. Hele cellen. Det her er selveste MVP-cellen. Så kan du skrive kit. Så kan du få... Nu lægger serveren lige. Så kan du skrive kit MVP. Så kan du også få kit MVP. Så kan du skrive kit tools. Fuld gear. Tools. Det er bare sådan noget lorte noget her. Kan vi skrive kit tools nu? Ja, det er bare sådan noget lortestof. Hvor lang tid kan man lige... Okay. Så skal jeg skrive igen. Okay. Det her er simpelthen MVP-cellen, som sagt. Jeg kan lige prøve at gå ud her. Faktisk ting. Og Nikolajsen køber den her, sådan der lige her. Ja, jeg skal bare lige have fundet ud af, hvordan jeg sælger min celle først. For jeg har glemt Det tænker jeg, Jeppe, han kan gøre. Ja, han skal spise mig lige nu. Så kan vi også flyve, som I kan se her. Så kan vi flyve. Det kan jeg lige gå i warp prisen. Jeg skal virkelig også vise jer noget, som jeg er enormt glad for. I kan se her, vi kan flyve, det er meget dejligt. Så kan vi lige flyve op på C her og stå her, og så kan vi starte filmen. Eller videoen hedder det så. Så kan I se her. MVP mine. Ja, den der, minen. Minen, den er virkelig overdrevet. Så ser her. Så kan jeg se lige minen her 2 sekunder. Er den ikke vild? Prøv lige at se den. Det er fucking sygt. Og nu Den kan jeg også endelig lave golden apples. Nu kan jeg endelig lave så mange golden apples jeg overhovedet vil, fordi der er simpelthen guldbloks, som simpelthen skal rundt om. Så I kan lige se her. ASTP MVP celle 37. Nej, ikke 37. 27. Sådan der. Undskyld, hvis I ikke kan høre Nikolaj så højt, men så må man bare lige tage et lille bitte smule højere. Jeg kunne lige ned på Black Market. Går du bare? Undskyld, jeg puster ind i min mikrofon. Undskyld. Hvor er Black Market ikke her, som det plejer? Black Market, jo idé. Nå. Bare lige flyve op, mand. Så. Hey, der er den fætter. Jeg tænker bare lige, vi laver et 10 stykker. 10 stykker af dem her. Nico, er det kun mit MVP-gear, der ligger henne? Hvad er det, vi laver? MVP. Men jeg hjælper lige den fætter. jeg tror så også Signe og dem, de vil blive rigtig glade for, at hvis I køber det. Jeg synes i hvert fald, MVP, det er simpelthen så fedt at være. Jeg synes, det er meget billigt. Ja, det er det eneste, jeg har at sige om det. Og så kan man fede commands med det. Så mange kan man heller ikke, men det er fedt nok. Det synes jeg, det er eddermame. Det er vildt. Jeg er bare helt... Jeg synes måske... Altså, jeg siger ikke, det skal være, men måske en lille bitte smule dyrere, fordi der er ellers... Måske en lille bitte smule dyrere MVP. Men, eller det er jo godt, det er så billigt, så der er mange, der køber det, og så, ja. Synes jeg også bare, at den her server, den er vanvittig vild. Den er vild. Den er bare vild. Skal vi også lige på noget jackpot? De har fået lavet sådan en jackpot. Sådan noget casino noget. Jeg hjælper lige den fætter lidt. Ja, det går da bare. Så tænker jeg, hvor mange skal vi have? Skal vi ikke bare have en stack? 2 stacks? Du ved, når jeg kommer simpelthen bare lige tilbage, når vi har minet de her 2 stacks guldblok, som vi ses, ja. Hej.
Hvad så er vi simpelthen tilbage. Jeg har fået hakket minet 2 stacks og 15. Så jeg tænker bare lige, vi hakker til 20. 18. What? Bro, sælger 19. for fucking meget. Sælger for 900. Ja, så skal vi bare lige op her. Så tænker jeg, skal vi sælge det? Nej, vi sælger det ikke. Jo, vi sælger vores... Det der... 33.000 fik vi. Så sælger vi vores diamond. 29.000. Der er faktisk noget, du Har vi kan tjene på jernblok, her. så når vi sådan... Prøv at se. Hvis man køber fucking meget... Nej, det kan man ikke. Kan man ikke købe det? Jo, man kan købe det. Så hvis du køber det hele tiden, og så laver det om til brød, så tjener Købte du det? Ja, jeg købte det. Prøv at se. Så står der 900 her, og det her det koster 300, så du tjener 300 kroner. Du skal have 3, så giver det 900. Ja. Så tjener du ikke. Nå ja, jeg skulle det. Sådan der. Jeg solgte det igen. Men det er smart, hvis det lige gik for 1000, de der 3 brød, så kan man lige tjene 100 kroner. Nå, men jeg tænker bare lige, vi går til min... Jeg er lige blevet reset mine, hvor det er nederen. PCL 27, er det ikke det? Warp, hvad fanden laver jeg? MVPC 27, er det? Jo, det er det simpelthen. Det er det. Fedt. Jeg tror faktisk, jeg kender noget sygt hack. Nej, det er ikke hack. Noget vildt hack. Det kan ikke bare fly på, så jeg hacker. Jeg hacker. Det er egentlig ikke hack, det er noget, alle kan gøre ind i spillet. Men prøv at se, man kan skrive skråstreg warp. Warp. Only. Warp only. Det er da ikke når jeg lige hack. kommer derind, så prøv at se jo. Jeg har et æble tilbage. Prøv så. Så kan du gå herind. Tryk der. Og du tager din hakke. Og så der. Og så skulle du meget gerne blive... Nej, det bliver det ikke. Det gør den så ikke. Så jeg tænker lige, vi går ind, at hvor den D. Fordi vi skal simpelthen have nogle æbler. Æblier. Hey, jeg prøver lige nu. Det skal være en hel masse æbler. Because æbler, it tastes very, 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 very good. I think it is much. Så, lad os lige prøve at lave nogle af dem her. Upti. Oj, 8, 16. P6. Jeg ved ikke, hvis vi kan skrive farver. Og ja, vi kan skrive farver. Det, så jeg kan for eksempel skrive, vi filmer. Så kan jeg gøre sådan her. Vi det med rød, så kan jeg lave den med blå. Hehe. Men det er nu så sort op. Men ja, det her, det var bare en lille bitte kort video med, hvordan vi lige opføres, lige når vi er MVP, eller opføres, vil jeg nu ikke lige sige. Men ja, det her, det er simpelthen, hvad vi går og laver herinde. Vi kan godt lave noget mere, når jeg lige har fået ranket mig op til MVP-fri. Men ja, jeg kan næsten mange tak, fordi I så den her video. Jeg håber, I kunne lide den. I vil meget gerne subscribe og gå ind og join den her server. Og ja, abonnere til The Black Diamond kanalen. Der kommer link her inde på serveren. Men ja, jeg synes bare, vi skal sige farvel. Så ja, vi ses. Hej hej.